Okay, så tectonic-dansen, den starter hernede, hvor vi krydser armene sådan her i knyttede næver, og så går vi lige lidt ned. Yes. Og så går vi op og laver sådan skåle med hænderne. Og så går vi ud med højre ben, mens vi lige vender hænderne, så de skubber udad. Så går vi ned og tager højre arm ned, mens vi vender. Så samler vi sammen, mens vi tager venstre arm op. Og så går vi ud, mens vi tager venstre arm ned og tager højre arm op. Og så tager vi højre arm ind foran kroppen, imens vi vender. Så vi laver sådan en her, hvor vi lige glider. Så går vi ud, og så kommer der lige sådan en her. Klik, klik. Så man klikker lige med hovedet. Så det er ned, klik, klik. Yes. Så bum, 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 klik, klik. Ned. Og så langsomt op, mens vi læner lidt til siden. Og ned. Og så laver vi lige sådan en, hvor vi drejer lidt. Laver sådan en flex med den her. Og flex med den her. Og så ud og laver 90 grader med armene. Jeg ved ikke, om I kan se, hvad det er, jeg gør. Prøv lige. Yes. Så ned. Ned. Så vi siger bum, bum, klik, klik. Bum, bum. Bum, klik, klik. Så har vi sådan dobbeltklik. Og ned. Og ned. Og ned. Yes. Yes. Close touch to our emotions, attract the meeting of our lips, pursue as the rhythm, magnetize our hips, techno to tectonic plates, with no gene. When you touch me, I'm not my body, instinct takes place, instinct. When you touch me, I'm not my body, instinct.